Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en pack-opening på min kanal. En kæmpe pack-opening. EA har lige udgivet 10 fucking 100k pakker til os allesammen. Jeg har desværre ikke nok til at åbne alle 10 100k pakker, men vi åbner bare så mange vi kan, fordi FIFA points jeg har. Så ja, lad være med at spille noget af tiden, og så bare lad os bare direkte i gang med pakkerne. Så kører vi altså første pack her. Come on EA. Okay, det er okay. Vi prøver at skip packen den her gang. 3, 2, 1. Nå, okay, vi når ikke. Come on, EA. Kør ind med en pakke her, og nu skipper vi. 3, 2, 1. Nu. Oh, fuck, what? No look discard pack. Er I klar? Jeg gør det. Er den åbnet? Okay, vi går lige helt over. Og hvordan det skatter det er to. Op. Og fik vi noget godt? Jeg håber vi fik noget godt, ellers så skyder jeg mig selv. Holy shit, de her pakker har været lort. Well, sidste pakke, boys. Come on, EA. Kan I ikke please give mig noget godt? For fuck's sake, EA. Well, det var de pakker. Prøv lige, bare lige for hyggens skyld. En 15k pakke her. Bare lige for hyggens skyld. Nope. Ikke en skid. Okay, fuck it. Vi køber en til. EA. Come on. Okay, så en til. Oh, for fuck's sake. Måske lige en enkelt til. Sidste pakke. Yay. Sidste pakke. Kom så med det, EA. Fuck. Vi har faktisk lige en belønningspakke her, og vi kan få 12 bronzer. Der er 3 sjældne med i. Altså rimelig godt, vil jeg sige. Vi får ikke noget. Vi fik engang. Wow, shit, der var det sgu mange spillere med den her. Åh, det var sådan en ren spillerpakke. Bare ærgerligt, det var fucking skrald. Med, sådan er det. Aguero i første pakke var faktisk vildt. Jeg troede det kunne blive noget rigtig godt det her, efter vi fik Aguero i første pakke. Og jeg ved stadig ikke hvad jeg fik i den der fucking discard pack der. Men jeg går ud fra at det ikke var noget godt. Jeg ved i hvert fald det ikke var nogen Team of Season spiller, for ellers har jeg haft flere coins ved at quicksælge ham. Heldigvis. Men Aguero, hvad går Aguero for? Ja, okay. 70k. Det er faktisk okay, det er helt okay. Vi kunne faktisk have solgt Aguero og købt den anden 100k pakke. Fandt jeg faktisk lige ud af. Næh. Men ja, sådan er det. Vi fik desværre ikke nogen Team of Season spiller, som vi håbede på. Fik heldigvis en okay spiller, hvilket var i det mindste noget at vise. Men ellers, altså, bare rolig. Det kan godt være, at den her pack-opening ikke var det fedeste, men det er langt fra det sidste fra min side af. Der kommer mange flere pack-openings. Der kommer sikkert også flere 100k pakker senere hen, og så lover jeg nok at lave flere pack-openings. Så måske allerede næste uge kommer der en pack-opening igen. Så bare rolig. Det skal nok komme. Men anyways, udover det, så er det ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nyder den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses.